FCK blev lanceret i 91, var det med en målsætning om at blive førende i såvel dansk som europæisk fodbold. Men det har knebet med at omsætte de pæne tanker til handling på grønsværen. Faktisk er det gået støt ned ad bakke for løverne, siden klubben blev dannet, og de to første år opnåede guld- og sølvmedaljer. I dag frister man en tilværelse som bundhold, og FCK's anfører ligger der heller ikke skjul på, at holdet har store problemer. Der er der krise, når man ligger dernede, hvor man gør med... Når man tænker på, hvor mange millioner, der er blevet spyttet i det foretagende, så er det da lidt krise. Det er det da. Den seneste tid har historien om FC København handlet om alt andet end fodbold. Først fusionen med Lyngby, der ikke var nogen fusion alligevel. Og så gik bestyrelsen til næstformand Ole Steen Hansen, da han blev beskyldt for at lægge oplysninger til pressen. Alt det udenomsnak, der er, det påvirker dig ind i hverdagen, det er der ingen tvivl om. Og det har da også været uheldigt, at der er kommet de der historier, som der er kommet. Der er så mange ting, der har været lidt kedeligt her i opstarten, samtidig med, at vi er et helt nyt hold. Og det synes jeg er lidt trist. Klubbens skyhøje ambitioner kostede blandt andet den tidligere træner Michael Schäfer jobbet. Og i alt 5 gange er en ny træner gået ind i løvenes hule. I dag hedder manden i det varme sæde Kim Brink. Det man kalder arbejdsro i klubben på alle ledere kanter er et must og nødvendigt for, at man kan få det der, den ro, der skal til, og den ballast, psykiske ballast og mentale ro, der skal til i spillersrummet. I øjeblikket tænker hverken træner eller spillere på medaljer og UEFA Cup-pladser. Inden dagens kamp mod Vejle er FCK nemlig betydeligt nærmere nedrykningsstregen, end man er topholdende. Som vi ligger nu, så skal vi ikke kigge opad, jo vel. Altså, der skal vi koncentrere os om ikke at rykke ned i hvert fald. Og så kan vi måske komme længere op i tabellen, men først og fremmest i øjeblikket, der gælder det om at få skrevet nogle point sammen, så vi kommer væk fra den bundplads, og så kommer lidt op i tabellen. Det er der ingen tvivl om. Det er klart, at Vejle-kampen nu her er en vigtig kamp, fordi hvis vi vinder over Vejle, så er vi op omkring dem, eller så er vi op på dem igen, ikke? Men hvis vi taber, så er der langt om til Vejle. Ja, et nederlag, eller der står meget på spil for FC København, da skulle jeg sige, et nederlag mod Vejle medfører sandsynligvis, at holdet ryger ned på en af de to nedrykningspladser. Men lad os komme til Vejle Stadion og Tommy Troelsen. Thomas Gravesen, Vejle har ikke tabt i de seneste 6 Superliga-kampe. Hvorfor lige pludselig sådan en stabilitet? Der er endelig kommet humør i truppen, og vi har endelig fået tur i den, og det går bare derudad. Og det er endelig sjovt at være med, ikke? Fordi man endelig får vi point, og det går bare derudad nu. Hvad så med kampen i dag? Jamen, det er 3 sikre point. Martin Nielsen, sidste gang FCK vandt en Superliga-kamp, det var den 11. august i Lyngby. Og siden har I jo så altså spillet 7 kampe uden sejr. Er I et overvurderet mandskab? Jeg ved ikke, om vi er overvurderet, men det er klart, at der bliver altid stillet store forventninger til et hold, som har lavet de indkøb, som vi har lavet. Og derfor er det også nemmere at give på puk, når det ikke går godt. Hvad så? Kampen i dag er jo en slags nøglekamp mod Vejle. Hvad er dit tip? Jamen altså, vi skal ind og levere en ordentlig indsats, og så skulle vi jo gerne have 3 point. Men det er klart, at det bliver svært. Som du selv siger, Vejle har vundet de sidste 6 kampe, så der er ikke nogen nemme hold her i Superligaen længere. Og her de to holdopstillinger. Først Vejles, og det ligner jo en 4-4-2-opstilling. De 4 bagerste har vist stor sikkerhed på det seneste, og jeg tror jo ellers, at man kan vente så meget af midtbanen, hvor indpiskeren nummer 4, Finn Christensen, skal forsøge at løfte sine holdkammerater op til endnu en stor præstation. Og her har vi så Vejles modstander, FCK, og de møder op i noget, der ligner 3-5-2, men det kan blive til 4-4-2, hvis man rykker nummer 17, Michael Miu, længere tilbage. Men ellers er det jo en stærk midtbane med Michael Nielsen der, og Lars Højer, Jesper Sørensen, og så de to landsholdsspillere, Bjarne Goldbæk og Henrik Larsen. Et stærkt mandskab, der ikke har fået så meget ud af det, som man havde forventet. Og her et par af kampens nøglespillere. Den 34-årige Vejle anfører Finn Christensen med 403 kampe for jyderne har fået større og større betydning for Vejles midtbanespil, hvor hans vilje og gejst hjælper de unge teknikere, når der ind imellem er spillemæssig krise. Og hos FCK, der har man i samme position Bjarne Goldbæk, 28 år, 10 landskampe og stor international erfaring. Har været godt spillende i de fleste kampe, men det har knebet at få medspillerne hævet op til samme standard. Det behøver jo ikke at være Goldbæks skyld. Så der er en spændende tvekamp i vente i dag mellem Finn og Bjarne. Kampens dommer er Jørgen Johansen, 40 år og med stor erfaring med blandt andet 104 Danmarks turneringskampe, og der er også internationale opgaver. Der er grund til at vente en kamp med
store tekniske lækkerier, og det er jo en lækker fodboldbane, der spilles på, og der er mange gode boldspillere på de to hold. Faren kan måske ligge i for meget trilleri og tekniske nipsgenstande, hvis man ikke sørger for at få opspillet afsluttet. Vejle i de sædvanlige dragter, røde trøjer og hvide bukser, angriber fra højre mod venstre, og har allerede her i de første sekunder fået hjørnespark. Og der er også en mulighed til Claus Eskildsen, der var med helt fremme. Vejle er jo ubesejret hjemme. Det er i 5 kampe, men de 4 sidste har man spillet uafgjort. Og FCK har klaret sig bedst ude og skal vel spillemæssigt i dag også forsøge at lægge op til næste søndags brag i parken mod Brøndby. Og så i øvrigt ellers komme ud af den krise, holdet har befundet sig i. Deres finske landsholdsmålmand sikkert greb om bolden, Antti Niemi. Og det er jo ikke der, skoen trykker hos FCK'erne. Det har knæbet gevaldigt med samspillet, med at få sammentømret holdet ordentligt, med at få gjort det til den enhed, som de mange spillere jo egentlig burde være. Mange gode spillere. Her Bjarne Goldbæk. Og så er det FCK's tur til at få et hjørnespark, udmærket angreb, nydeligt fundet sammen, og Dan Sørensen kan så bare hætte bolden ud over mållinjen, og altså hjørnespark til FCK'erne i venstre side, og det er Bjarne Goldbæk, der trækker ud for at sparke det. Forsøger her at finde Jesper Sørensen, og så er der muligheder for et kontraangreb. Det er Glavevski, der er med fremme ved siden af Thomas Graversen, og det var så Graversen selv, der efter sit sprint op ad banen fik trykket af, men altså ikke særlig præcist. Disse lange bolde er Erik Bøje, Vejles målmand, en mester i at læse. Gjorde det fremragende mod Brøndby i sensationssejren for et par uger siden, og har det også gjort det allerede her et par gange her. Morten Nielsen ved at komme igennem. Claus Eskildsen på mellemhånd. Og en kæmpe chance til Morten Nielsen her, hvor der er spillet 9 minutter. Et godt FCK-angreb fangede Vejle på mellemhånd, og Claus Eskildsen, Vejles nummer 15, kan ikke rigtig finde ud af, hvor han skal være, men en fremragende redning af Erik Bøje. Ja, helt klart kampens farligste forsøg indtil nu, men vi er jo heller ikke så langt henne. Thomas Graversen forsøger at komme op, kæmper med Henrik Larsen, som holder godt ved ham og godt set af dommer Jørgen Johansen. Graversen får sit frispark, og det ser ud til at være godt nok. Lad os lige prøve at se. Allerede her har Henrik ved blusen på Thomas Graversen, der ikke får lov at gå forbi, men altså det koster et frispark til Vejle. Jesper Søgaard og Claus Eskildsen med helt fremme. Og jo, det er i hvert fald rart at se, at begge hold ved disse lejligheder, hvor man har hjørnespark eller frispark, eller hvor der på anden vis kan opstå en farlig situation, at man da sender folk med frem. Jesper Mikkelsen. Det er nok ikke deroppe. Vejle har de største chancer. Holdets angriber er ganske enkelt for små til disse indlæg, men det kan jo være, at man kan presse en forsvar, og så på den måde få bunden til at falde ned til en løs chance. Jesper Mikkelsen trækker ud for at sparke. Hvis han får højde på, er de særdeles farlige fra højre side med venstre ben. Det ser godt ud.
par Vejlefolk helt oppe. Thomas Graversen med fremme. Og der bliver scoret her, hvor der er spillet 20-21 minutter. Godt Vejle angreb, godt hjørnespark, der bliver hævet på tværs. Og det er Dajvi Glavevski, der scorer sit andet sæsonmål. Lad os lige prøve at se her. Thomas Graversen sparker den godt ind og helt deroppe i luften. Ovenover det hele har vi den makedonske landsholdsspiller Glavevski og Vejle foran 1-0. Det ser ud som om, at Antin Jemi bliver lidt overrasket over, at bolden er indenfor. Men i hvert fald 1-0 her efter 21 minutter. Og det er måske lige det, der skal til for at sætte ekstra fut, ekstra temposkift over hjemmeholdets spil, der har været lidt for forudsigeligt. Med mange FCK-spillere på egen banehalvdel har der været mange Vejle-kombinationer, men ingen af dem har været rigtig farlige, og vi skulle altså helt herhen til det 21. minut, før det lignede noget, der var værd at skrive hjem om nede foran Antin Jemis mål. Godt kæmpet af Goldbæk. Morten Falk får fat i den. Og allerede nu synes jeg, man fornemmer, at der er kommet mere tempo over kampen. Mere fight. Var næsten for frøkenagtig ind til Glavevskis scoring. Godt kæmpet af Finn Christensen mod Bjarne Goldbæk. Og glimrende set af Jesper Mikkelsen. Muligheder for et kontraangreb. Og vejlenserne, der var burde have været frispark, trak ind. Og så er der lige pludselig to FCK'ere fri. Kenneth Perez. En eminent lavet igen af Vejles målmand Erik Bøje. Større chance kan man faktisk ikke få. Der var to FCK'ere, jeg tror det var Henrik Larsen og Kenneth Perez. Lad os lige prøve at se her. 2-1, og den ene er målmanden, men Kenneth Perez vælger at gå selv. Det har Bøje set. Flot målmandsspil igen af den 32-årige Vejle-veteran. Uha for en afbrænder af Kenneth Perez. Det har ikke været hans dag indtil nu. Har fået det gule kort og har også brændt denne store, store chance. Vi kører på overtid. Nogle få sekunder. Vejle i angreb. Frispark i venstre side. Fører stadig 1-0. Efter en første halvleg, hvor spillet har været ligeligt fordelt, men hvor der har manglet rigtig farlige afslutninger, og hvor Vejle... Der kommer måske en her. Det var Thomas Graversen, der bankede løs med sit venstre ben, og en fremragende redning af Antin Jemi. En af de få afslutninger, vi fik her. Lad os lige prøve at se igen. Jesper Mikkelsen ind over. Og bolden altså videre til Thomas Graversen. Og så en flot redning. Og i mellemtiden er det så, mens vi har set den i langsom gengivelse, FCK'erne, der kan komme i angreb, er allerede brudt af Bo Harder. FCK'erne har nipset, men også haft et par store chancer. Dem har de fået brændt på det skammeligste. Især har Kenneth Perez været en stor synder. Så der er vel ikke noget at sige til, at hjemmeholdet fører 1-0, selvom FCK ganske afgjort har haft lige så meget af spillet. Nogenlunde ligeligt fordelt disse tekniske kombinationer. Men vi mangler altså lidt slag i stortrummen udefra. Begge hold mangler folk, der tør sparke fra det, man kalder distancen. Bjarne Goldbæk har gjort det et par gange hos FCK, og vi så lige før Thomas Graversen gøre det for Vejle. Men ellers har det altså været lidt for ensformigt trilleri op af banen. Mange kombinationer, og det er jo naturligvis med til, at de to holds forsvar har haft tid til at komme i stilling. Og der er ikke blevet givet ret meget ved dørene, og netop derfor burde folkene sparke noget mere udefra. Men altså her, efter de første 5-46 minutter, 1-0 til Vejle, og en lidt frustreret FCK-træner Kent Brink. Måske kampens første målscorer og eneste målscorer her. Det er makedonske landsholdsspiller Dajvi Glavevski.
vi Lars Dør, der er sat ind hos vejlenserne i anden halvleg i stedet for nummer 6, Bo Harder. Men vi er et minut inde efter pausen. FCK'erne har været i angreb, og her er det så Vejle, der bygger op. Vi så lige Dan Sørensen, der jo ellers blev skadet i første halvleg. Han får bolden her, men er klar igen og parat til at tage sin faste plads i Vejles højre forsvarsside. Begge hold har jo spillet en nydelig første halvleg, men for usigelige i kombinationerne, og jeg synes, vi mangler driblere til at lave temposkift og komme af med modstanderne. Og så savner jeg jo et langskud her, så vi et af dem fra Dan Sørensen, til at bryde ens formigheden. Men altså Vejle fører 1-0, og ligesom det kan blive tre særdeles kærkommende point til Vejle, der endnu ikke i Superligaen har slået FCK hjemme, ja, så kan det modsat også være sådan, at et nederlag for alvor får rynkerne frem i FCK-lejren, der så muligvis vil befinde sig under nedrykningsstregen. Før sæsonen en helt utænkelig placering. Kenneth Perez så vi lige her, fik det gule kort i første halvleg, hvor han jo også brændte en kæmpe chance til sit hold, eller for sit hold. Jesper Mikkelsen igen i venstre side. Godt trukket. Det er noget af det, vi skal have ind i spillet. Gemmeren er lavet af Jesper Mikkelsen. Skyder den 3-4 FCK'er. Og et frækt forsøg, hvis det der ikke var et indlæg, men godt lavet af 24-årige Jesper Mikkelsen. Vi ser her, hvordan han fremragende dribler forbi et par modstandere, men så ikke får rigtig adresse på indlægget. Men en god start på anden halvleg. Og altså Lars Dør ind i Vejles bageste kæde i stedet for Bo Harder. Og så kører Finn Christensen. Vejle fastholder angrebet. Jesper Mikkelsen, han kan drible. Det så vi før, og her igen driver han væk med modstanderne. Og denne gang et indlæg på den rigtige side, der kan sparkes. Godt spillet her til Thomas Graversen, og Vejle får fremtvunget et hjørnespark. Virkelig godt spil af hjemmeholdet efter et par bravurnumre af talentet Jesper Mikkelsen på venstre fløj. Her Jesper Søgaard lægger den til rette til Thomas Graversen, men så bliver der blokeret af store Henrik Larsen, og Vejle må nøjes med et hjørnespark. Og det er tryllekunstneren fra den modsatte side, Jesper Mikkelsen, der er trukket ud for at sparke med sit finurlige venstre ben. Bjarne Goldbæk forsøger at få samling på sine tropper. Kenneth Perez sprinter op langs linjen. Bjarne Goldbæk fuldstændig med i midten. Hvad kan Erik Bøje gøre igen? Fremragende set af Erik Bøje. 28 meter uden for sit eget straffesparkfelt. Ude og lege ekstra sweeper. Men så er der en gevaldig chance igen til Kenneth Perez. Han er efterhånden en dyr mand for FCK. Brændte en gigant chance i første halvleg. Her får han en, der er omtrent lige så stor. Lad os se, bolden får lov at smutte. Og selvom han kikser i første omgang, får han altså lov til at få et forsøg mere. Men sparker over Erik Bøjes helligdom. Men der mangler altså et kvarter af kampen. Stadig 1-0 til Vejle. Der kunne sagtens have været scoret flere mål i denne til tider underholdende affære. For eksempel har vi en chance mere her til Jens Madsen. Og det er godt spillet af Jens Madsen, der selv kunne have sparket på mål. Og så sparker han, eller afleverer han tilbage til Jesper Søgaard, der fanger Antinemi på det forkerte ben. Og her, hvor der mangler et kvarter, er det Vejlenserne, der bringer sig på 2-0 til her. Godt spillet af Jens Madsen, og her kommer Jesper Søgaard og placerer bolden ind i siden. Antinemi rører sig ikke, kan muligvis ikke se bolden, men i hvert fald er han fanget. Og et godt mål af Vejlenserne som afslutning på deres positive fodbold i de sidste 20-25 minutter. Godt sparket af Jesper Søgaard, 2-0 til Vejle. Og en meget betænkelig Kim Brink. Ja, der er krise i FC København. Der er måske også krise hos Kim Brink. Det
er ikke nogen misundelsesværdig opgave i øjeblikket at være træner hos FCK, hvor forventningerne er så store, hvor man vil så meget, men hvor man har fået så lidt ud af det. Men jeg synes ikke, der kan indvendes spor mod, at Vejle er foran. Der er kommet vilje og gejst over Vejles mandskab, der kører mod den syvende Superliga-kamp her. Henrik Fie, godt set til Jesper Mikkelsen, og den bliver banket ned i hjørnet. Et perlemål startet af Thomas Graversen op til 100-kampsjubilaren Henrik Fie, og så ind til Jesper Mikkelsen, der har henrykket med mange driblinger tidligere i kampen, men som nu med et klokkerent frispark banker bolden ind ved siden af Anton Jemi. Det kommer her, og her hvor der mangler 6 minutter, er Vejle kommet foran 3-0. Og det ligner en sikker Vejle-sejr mod et demoraliseret FCK-hold. Godt set her af Henrik Fie, og godt sparket af Jesper Mikkelsen, uden chance for Anton Jemi. Og Kim Brink, ja, han ville nok gerne, at han ligesom en bokser kunne smide håndklædet ind i ringen, eller få det smidt ind. Men i hvert fald ikke meget krudt i Kim Brinks tropper fra FCK. Spiller noget modløst. Spillerne virker usikre uden tro på, at noget kan lade sig gøre. Og de sidste 5 minutter bør for vejlenserne naturligvis bare være en formsag. Sejren synes helt sikker. Det er kun et spørgsmål, om man måske kan få scoret endnu en gang. Men i hvert fald må ikke Vejle er tilfredse med 3-0. Og altså vejlenserne stadig ubesejret på hjemmebane. I 6 kampe er det blevet til 2 sejre, 4 uafgjorte. Og så er Martin Johansen helt fri, men igen er det Erik Bøje, der går ud og redder situationen. Flot, flot målmandsspil. En Erik Bøje helt på toppen. Intet vil lykkes for FCK'erne. Martin Johansen her spillet fuldstændig fri efter en fix kombination. Den kommer der. Og så har vi lange Erik Bøje, der er ude og gør sig ekstra bred og får fat i bolden, og i hvert fald får forhindret Martin Johansen i at reducere. Ja, vi kører på det sidste minut her på Vejle Stadion, hvor stillingen stadig er 3-0 til hjemmeholdet. Og her var det som end lige før, at kampens første målscorer, Klavevski, havde gjort det til 4-0. Men i stedet er det FCK's målmand, den finske landsholdsmålmand, Anton Jemi, der uvidst af hvilken grund er lidt irriteret. Det må også være frustrerende at stå i mål for FCK, når boldene rasler ind, og selvom 3 mål måske ikke er helt fantastisk, så er det da i hvert fald nok til, at Vejle vinder en sikker sejr. Jeg tror, det var en af hans forsvarsspillere, han var irriteret over. Men altså sikker 3-0-føring til Vejle på mål af, som nævnt, Klavevski i første halvleg, og her i anden halvleg efter strålende spil. Først af Jesper Søgaard, og så af Jesper Mikkelsen. Og Vejles sejr er helt fortjent. Vejle har disket op med målrettet og intelligent positionsspil. Effektive afslutninger i store dele af anden halvleg. Så vi kan kun sige, at krisen presser for alvor hos FCK, der her i form af Kim Brinks afgang fra Vejle Stadion ikke har det så godt. Jubel hos Vejle-spillerne og en sikker 3-0-sejr hjemme over FCK. Her Kim Brink, der har fået nok at tænke på. Harald Nielsen, som bestyrelsesformand i FCK, så tegner du jo firmaet ud af til. 0-3 mod Vejle. Hvad får det af konsekvenser? Konsekvenser vil jeg jo sige, at vi har jo 3 oplagte chancer i første halvleg. Og når ikke vi kender vores besøgelsestid, ja, så bringer vi os selv i vanskeligheder i kampen. Men jeg synes, det var os, der i første halvleg spillede det bedste fodbold. Det var os, der skabte chancerne. Og ved at vi ikke får score på de 3 oplagte chancer, ja, så bringer vi os i den vanskelige situation. Sådan er fodbold jo. Men hvis nu det her var i udlandet, så var træneren jo nok blevet fyret. Bliver han det hos FCK? Det er der ikke tale om.
Hvad tror du, der skal til for at få det til at fungere? Jeg tror, vi skal tro på det her hold, for det hold det har bevist i de sidste par kampe her, at de spiller godt fodbold, de har også chancerne. Det er bare ligesom om, vi kender ikke vores besøgelsestid og får de scoret på de store chancer, vi har. Men Harald, er det sådan med FCK, at spillerne går ind og spiller inde på banen, og så bagefter så er der for stor kløft mellem det, de laver derinde, og så eksempelvis ledelsen? Nej, det tror jeg ikke. Vi er omkring dem. Vi er også derinde nu. Ja, Vejle bestemt i fuld gang med at slå sig fast som permanent Superliga-hold. Og nedturen stoppede altså ikke for den københavnske storklub. I den kommende weekend møder FC København Brøndby i Parken. Og det bliver altså et møde mellem top og bund i Superligaen.